Velkommen til Det Gyldne Snit. Mit navn er Bente Kallerhauge, og jeg har i dag besøg af Ilse Rutside. Velkommen til, Ilse. Ja, tak. Og Ilse har jeg været over at hente. Hun er over i Holstebro, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi skal høre om Ilse. For der er det er ikke nogen hemmelighed, at vi kender hinanden ret godt. Det gør vi. Det var virkelig dejligt, at du kom. Jeg er rigtig glad for det. Jo. Og du har de her smukke billeder med. Hvorfor er det nu? Hvornår var vi mødtes første gang? Vi var ved at snakke om det på vej i bilen. Jeg husker det godt, hvornår vi mødte hinanden. Ja. Det var på Lysbækgården. Og Lysbækgård? Ja, hos Birte. Berit Yes. Kildrik. Ja. Og du har undervist i filtning også. Og jeg var på din kursus. Og dengang jeg var så glad at møde dig, fordi da jeg så, hvordan du formidler og præsenterede ting, jeg fik så varm i min sjæl. Jeg tænkte, det er en, som ligner mig. Fordi du har haft noget så stor kuffert med alt muligt filterting. Med en hel masse farver i. Og det var vores første møde, tror jeg. Ja. Det var faktisk vores første møde, og jeg tænkte, og vi ligner jo på en måde lidt hinanden, fordi vi har med tekstil at gøre, begge to. Ja. Og jeg må du må hellere lige fortælle, hvor du kommer fra. Jeg kommer fra Letland. Ja. Og jeg har boet i Danmark cirka 6 år. I 6 år, ja. 6 år. Her i Vestjylland? I Vestjylland. Jeg har flyttet til Holstebro, og jeg er stadigvæk bor i Holstebro. Ja. Ja. Og lige nu jeg går på TK, Herning, design og business. Ja. Og studerer og er næsten færdig med min uddannelse der. Men du har også en uddannelse hjemmefra? Ja, oprindeligt er jeg uddannet på Letlands Kunstakademiet. Okay. Og min første uddannelse, den har jo været igen tekstil. Ja. Men i den lidt anden sammenhæng eller et eller andet forståelse, vi har lært omkring vævning, ligesom gobelinvævning, tryk, silkemaling. Ja. Og det har været de der hoveddiscipliner, som tekstil har gået dengang på. Fordi jeg er færdig med uddannelse cirka 15 år siden, så det tiden er gået. Ja. Ja. Du er jo ung, altså nu jeg sidder og tænker, hvor gammel er du? Er du ældre end mig? Yngre? Nej, du er yngre. Ældre. Nej, yngre. Undskyld. Ældre. Men du har været helt vildt ung, da du startede der? Jo, jeg var lige færdig med min første kunstcollege, og så startede jeg var så heldig, at med første opdagelse blev opdaget. Wow, og du fortalte nemlig på vej i bilen, hvordan det var ikke lige let for dig at komme ind, fordi forholdene derovre er anderledes. Er de stadigvæk det, eller var de dengang? Det tror jeg ikke. Tiden jo har ændret sig meget. Siden jeg har startet min undervisning, det jo var dengang Sovjetunionen og Østeuropa har haft helt andre tider. Ja. Så den var lidt mere korruption dengang, tror jeg. Ja. Og mest det var mere ligesom oplagte de, som har haft forældre som kunstnere. De blev mest opdaget til uddannelse. Ja. Hvad var det så, der gjorde, at du kom ind? Ja, og det var som et eller andet klik, at jeg pludselig startede, jeg tror på den drøm, at blive kunstner. Ja. Det har jo været en drøm, men samtidig lidt diffus drøm. Det meste, jeg har søgt efter den kreative verden og mening. Fordi jeg skal jo tænke, at det har jo været næsten 25 år siden, og jeg var jo i den identitetssøgning i den periode. Men du fortalte mig, at det var simpelthen fordi, du var en flittig my. Altså, og også det, fordi jeg kommer jo fra familie, hvor mine bedsteforældre har været ret intellektuelle mennesker. Ja. Hvor min bedstefar, han har været poet og tolk. Ja. Og min bedstemor, hun har været læge. Og på grund af det, vi har altid været der omkredset de der spændende mennesker. Og måske derfra har jeg haft den ønske at komme i den miljø, hvor det sker et eller andet, og det er lidt spændende. Men jeg tvivler utrolig meget på den, at har jeg overhovedet talent. Det tvivler jeg virkelig meget. Og dengang, da jeg hørte så den ud, ligesom en har sagt, ved du hvad, talent, vi skal have en lille procent, resten det er bare at være flittig. Vi skal være bare flittige for at opnå noget. Og så tænkte jeg, yes, det skal jeg gribe af. Og det der med at være flittig, nu har jeg besøgt dig nogle gange,
Og du har simpelthen bare altid gang i tingene, og du har så meget gang i tingene, at når vi har lavet noget sammen, så kører du bare 7 skridt foran nogle gange. Ja. Du er bare enormt kreativ, og du er utrolig, du udforsker hele tiden nye grænser, og lynhurtigt til at sætte ind i, hvad det er, du skal. Okay, så er du videre med noget nyt, og prøve noget nyt. Og jeg synes da, at de her billeder, du har med her, at de viser med al tydelighed, at du er bare en, du tænker bare ud af skabet, ikke også? Du gør bare noget. Ja, og det er måske også har været sådan en søgning for mig som tekstilkunstner eller designer. Ja. Hvad er min stemme, og hvad er min teknik? Ja. Og som du kan se, de værker, som vi har her, det er jo ikke som traditionel teknik. Nej, og det også har været det søgning. Hvor jeg mest tilhører mig, ligger jeg til den klassiske gobelæn, ligger jeg til broderi som felt, ligger jeg til silkemaling, og nu er jeg i gang med maskinstrik, strik, broderi, igen, tryk, og jeg kan mærke, at jeg ligger på tværs det hele, at ingen af de der discipliner, det er ikke det, som giver mig ro, hvis jeg kun bliver der. Og derfor de teknikker, som er her brugt, det faktisk er mix af det hele. Det er lidt af filtning, lidt af strikning, maskinstrik og lidt af broderi. Vil du ikke prøve at fortælle om det her billede, du har med? For eksempel det her i midten. Hvordan har du lavet det? Ja, og det er lidt tricky. Jeg har startet faktisk, bunden er strikket med maskinstrik. Okay. Og det gør jeg for at skabe et eller andet net, som kan bære den næste lag og næste lag igen. Så faktisk i den tilfælde, denne værk har jeg lavet med en strikket maskinnet, og så har jeg bygget op lag på lag, hvor er papirmaché og alt muligt andre ting. Ja, for det er papirmaché? Ja. Er det silkepapir? Hvad er det for noget papir? Ja, det er faktisk alt muligt. Ja. Fordi det er også lidt historie bagved den teknik, som jeg har her. Da jeg har flyttet til Danmark, det er lidt traditionel fortælling, jeg har ikke haft ret meget råd til at købe de ting, som jeg har ventet brug. Jeg har haft i Letland min værksted med udstyr, hvor du har store ikke dampemaskiner, men alligevel den er specielle udstyr, som du skal have for at skabe silkeværker. Men da jeg kom her, så havde jeg ikke det samme materialer, og så skulle jeg tænke meget om genbrug. Hvad kan jeg bruge ud af det, som jeg har rundt omkring? Og faktisk derfor, de fleste værker, det er mange ting, jeg har genbrugt. Det kan især vi kan se på den værk. Dette værk, hvor det er jo makuleringspapir. Og nogle gange jeg har blandet den billigste køkkenruller smeltet og farvet med tekstilfarver, så det er lidt pinligt. Og så er det totalt genialt. Det er virkelig genialt. Jeg synes virkelig, du har nogle geniale ting. Ja. Det her, vi bliver nødt til at høre, hvad det her det er. Hvordan får det til at hænge sammen? Ja. Vil du sige det? Og som tekstil. Vil du indrømme det? Ja, også som tekstil. Kunstner, jeg skulle igen skamme mig, fordi i stedet for væve, jeg limer ting. Ja, du limer ting. Ja, jeg limer ting, og jeg bruger lim. Ja. Og det er faktisk den teknik har opstået meget tilfældigt. Ja. At jeg har eksperimenteret med noget, og så pludselig jeg så, den kan anvendes på denne måde. Ja. Og så det har ligesom åbnet en ny retning, og jeg har lavet lamper ud af teknikken, med denne teknik. Så den er faktisk, jeg er ret glad for teknikken, for det bedste, som har teknikken, at du kan give din, hvad skal man sige, energi og udtryk hurtigt. Du kommer hurtigt til resultat. Fordi når du laver billedet, så er du i stemningen, i inspiration, så er det mere at få det ud med det samme. Nemlig. Ja. Og der har jeg mangler den tålmodighed at sidde timevis, og så også nogle gange med vævning der, du væver, og du ved ikke, hvordan den værk vil se ud, når du klipper den ud fra væv. Men her det er ligesom
det lyder sjovt, men jeg kan også godt lide at bruge krop. Fordi når du arbejder, du skal virkelig være på. Det der med at kontrollere, vi snakker nemlig om også, vi har snakket om det med, og du sagde noget om kunst, ikke? At det er svært at lave noget kunst på bestilling. Ja. Kunst på bestilling, det kan let gå hen og blive et håndværk. Det er rigtigt. Og det er ikke for at sige, at det for at gøre os til dommer over det, vel? Nej. Men jeg kan godt følge dig i den der med, at man kan blive, de der forventninger, de kan slå en fuldstændig ihjel, altså som kunstner, ikke? Og så bliver man helt, ikke også præstationsangst, ikke? I den grad, ikke? Hvor man bare får lov til at lege i stedet for. Nemlig. Og det har jeg lært med dette værk præcis det samme. At jeg faktisk fik bestilling, hvor jeg skulle lave kopi. Ja. Jeg fik en stor værk, som skulle bare laves lidt mindre. Og jeg kunne mærke, at jeg kan ikke lave kopi. Du tror ikke, man kan bringe sig selv i en eller anden situation, eller en anden tankemæssig eller følelsesmæssig tilstand, hvor man kan gøre det, hvor man ligesom kan give los på de her forventninger? Men jeg tror, jeg har lært nogle ting omkring mig selv, at når vi skaber et eller andet, så vi prøver at være maksimalt nærværende og ærlige. Og 3 år siden, hvis du har lavet et eller andet værk, du har jo lidt været i anden verden og stemning. Ja. Du er ikke det samme. Nej. Og hvis du skal ligesom formidle det samme, men du har ændret sig, og omgivelser har ændret sig, det er ret besværligt. Så skal du være rigtig dygtig håndværker og udforske ting. Og der kommer jeg i min indre konflikt, som jeg har tit med håndværk. Hvor håndværk kræver den helt anden mindset eller tankegang, hvordan vi opbygger ting. Hvor kunst, den er jo lidt kaotisk. Eller orden på sin egen måde. Den har sin egen dagsorden på en eller anden måde. Absolut. Der er nogen, der også har fortalt mig, at deres billeder ligesom taler til dem. De bestemmer, hvornår. Altså billederne bestemmer, hvornår er jeg færdig, eller hvornår er jeg ikke færdig. Det er lidt mystisk. Men de billeder lader faktisk bestemme, og nogle gange, når jeg har lavet et værk færdigt, jeg bliver nogle gange forskrækket. Fordi jeg kan mærke, at den har som budskab, som jeg vidste, som jeg ikke vidste før, og som har som budskab for mig. Det har jeg oplevet med nogle værker, hvor jeg har virkelig gået i dybden, at da den blev færdig, så faktisk jeg har løftet op emner, som senere vil komme op i mit liv, som jeg skal også løse til det daglige. Så det er noget lidt. Ja, det er ordentligt. Men jeg har tænkt på, at det må være er det ikke din underbevidsthed, det ligesom tror jeg. Der arbejder der? Og intuition, og alt det, som vi med fornuft prøver at nedtrykke, eller er fortravlet at lytte til det. Det man egentlig godt ved. Ja. Ja, det er sådan, det er. Nu det her blå farver, grønne og lidt over de gule farver, er det meget de farver, du bruger, eller bruger du mange andre farver? Eller alle farver, eller? Det er faktisk, den blå værk, den er lidt speciel, fordi den har jeg lavet, da jeg har tænkt på min bedstemor. Nej. Fordi min bedstemor har været min nærmeste menneske i mit liv. Nej. Og hun har elsket utrolig meget de blå farver. Jeg synes på dansk, den blomst, den heller glem mig ikke. Forglem mig. Den der. Ja. Og den der farve, det var hendes yndlingsfarve. Nej. Ja. Og det tror jeg var i den samme stemning, at jeg savnede hende meget. Og hendes ligesom, den tryghed. Og den måske, at der var et menneske, som virkelig trådte på mig. Og så den kærlighed og alt det der tanker, jeg ville gerne ligesom. Ja, for du har haft en ret ensom kamp i forhold til det at være kunstner. Nej, det kan jeg godt sige. Og jeg føler mig stadigvæk ret ensomt i den vej at finde udtryk og at finde hvor jeg egentlig tilhørte mig. Men det snakker vi også om det er bare sådan det er som kunstner, at man let kan føle sig ensom, for det er svært at tale med nogen om, hvad det er, der bevæger sig inde i en. Det er det. Du også spurgte jeg, men du har jo netværk, du har mennesker rundt omkring. Jo, det har jeg. Men det er jo en lille del, som vi kan se. Ja.
og vi kan aflæse fra hinanden. Jeg synes nogle gange 30% måske vi kan aflæse fra hinanden, og de 70, hvis du ikke forstår det, så forstår du det ikke. Så den jeg måske har haft lang tid. Så den der med, at du skal virkelig som kunstner tro på dig selv. Ja. Og hvis der er noget, man som kunstner ikke kan gøre, så er det i hvert fald at fange og tro på sig selv. Altså. Men altså, man skal virkelig hvile sig selv og virkelig følge. Du har virkelig fulgt det der inde i dig og vil ud, det er så stærkt. Så det kommer ud, uanset hvordan du egentlig som menneske, selvom du måske er usikker, så er det der inde i dig stærkere. Den er kunstneriske, den der trang til at udtrykke det kunstnerisk. Ja. Det er en barsk og skrøbelig kamp faktisk, hvor den ene side af dig, den søger den udtryk, og den anden side, lige når du har kommet på scenen, så får jeg angst og har lyst til at skjule mig. Er det nu godt nok? Er det der? Det er ligesom at gå for knivspidsen hele tiden. Ja, og man kan simpelthen ikke forstå det. Jeg troede ellers, det var, for nu har jeg været inden for hjemmepleje, ikke? I mange år, og først for nylig startede som kunstner, så jeg tænkte, at jeg skulle sådan vende mig til at sige, jeg arbejder så som kunstner. Ikke? Det kan jeg, Men jeg kan forstå, at du har jo egentlig været kunstner hele dit liv, og stadigvæk kæmper du lidt med det. Det gør jeg. Og jeg stadigvæk har den, at bruge den ord, så for mig så nu at sige, at jeg er tekstilkunstner, jeg føler mig lidt som, det lyder lidt for højt. Det passer ikke, men jeg har den drømme, måske eneste ting, hvor jeg hviler mig, at jeg elsker de der strukturer, og jeg kan se nogle ting, som jeg kan mærke, at jeg har den syn på ting. Hvor meget min teknik har nået at udtrykke, det er et andet spørgsmål, men jeg kan mærke, og jeg kan se. Og det faktisk, det kan jeg ikke se, at det er forkert, eller der skal jeg ikke tvivle på mig. Jeg kan se, og jeg kan mærke. Og der er du stærk. Altså. Og det er sandt. Ja. Når jeg kommer det andre, så kommer ligesom en udtryk, så bliver det der usikkerhed og kritik. Du må da udstille. Du har da haft nogle udstillinger, har du ikke det? Ja. Jeg har haft faktisk jævnt, imens jeg har været her i Danmark, udstillinger. Den sidste, måske det mest glade sted, hvor har jeg haft, det var Bovbjerg Fyr. Okay, Bovbjerg Fyr, ja. Den var en dejlig sted. Og det var sidste august. Ja, det var der, vi mødtes sidst. Nej, det var sidste gang, den vi også. Det var ret sygt. Det var meget sådan inspirerende lokaler. Og så, nogle gange, når du kommer til nogle lokaler, så får du, her jeg vil gerne få til at arbejde til den udstilling. Og der har sådan en stemning, som giver mening. Ja, det var ret fedt. Så det er, lige nu har jeg også en, så det var ikke så mange ting, som jeg havde hjemme, da vi skulle ud. Ja, det sagde du godt, da du sagde, jeg ringede til dig her for ikke ret lang tid siden, et par timer siden. Ja. Tak. Kære siger, du skal bare vide, hun har haft 2 timer til at forberede sig på det her. Ja. Sejt. Nå, det var sejt. Det er godt. Hey. Ja. Nå, men så sagde du til mig, jeg har ikke så meget. Jeg har næsten ingenting derhjemme. Ja. Og så blev jeg hjulpet til Holstebro og fik dig med hernede. Og da jeg så kom ind i din lejlighed, så var der bare billeder på væggene og i alle rummene og på gulvet. Og synes du, der er noget, siger du så. Du kan bruge. Nej, mand, det er bare så flot, det du laver. Jeg tænkte, du har bare så meget. Det er bare fantastisk. Jeg ville så gerne tage den tredimensionelle installation med. Det var min sidste. Men vi kunne ikke få den ind ad døren her. Den var for stor. Så skal det lånes lastbil. Men den var faktisk et meget spændende projekt. Det samme teknik, men meget spændende projekt, hvor jeg meget tænkte om identitet. Og det var så et projekt, hvor... Nu skal du ikke snakke for mig om, vi skal have den med en gang, om vi kan få den ind, eller vi kan få lavet få nogle billeder med, eller vi kan gøre et eller andet. Men alt det du laver, det kan man sige, det er den her teknik, det er lamper, det er... Ja, sammen med broderi. Sammen med broderi, det er... Det har jeg været taknemmelig til TK, Herning. Fordi jeg har lært at kende maskinbroderi og broderi, og det er fint. Fordi den del af håndværk, det kan jeg rigtig godt lide, at du kan få på det der voldsomme
kaotiske teknikker, og lidt den nærværende stink og de der broderi-elementer. Det er ikke med nu, men det er faktisk, det er det. Så de skrider ikke fuldstændig ud i sandet? Altså der bliver også lidt hold på tingene, ikke? Altså der bliver lidt stramhed i... Ja. Den der kuffert, du har med, hvad er det for en? Må heller lige hoppe til den. Sjov. Den er sjov. Da jeg startede på tech og undervisning, vi skulle første gang mødes og fortælle lidt et eller andet om hinanden, om sig selv, og tage et eller andet ting med, som kunne give mening, hvorfor du tager den med. Og jeg tænkte, hvad skal jeg tage med for at præsentere, hvem jeg er, det er så godt til. Men faktisk, den kuffert, den er lidt symbol af mig selv og mit liv. Fordi jeg også er sådan, at jeg udforsker nogle ting, og så går jeg videre. Og det er lidt trist, den er sådan rastløst liv, men det er lidt liv i kuffert. Okay. Og den kuffert indvendig, den har alt muligt, hvor har jeg sat nogle ting ind, altså som giver mening for mig, som jeg har måske ikke som fetishes, men som kommer fra barndom med, som fotos. Men her på den kuffert, du kan godt se, det er masser bare fodre. Ja, det er rigtigt. Og jeg tænkte, det er en god symbol, fordi jeg kan godt lide at mærke ting. Og livet jo var også sådan, når du starter i en vej, du vil ikke, hvordan den vej vil gå. Nej. Vil den såre dig? Vil den gøre dig glad? Men den der eventyrlyst, du vil gerne prøve, det er den, som lidt er karakteristisk til mig selv, og derfor det er masser, det er blødgrund, og det er asfalt, og det er stien. Og det synes jeg også er lidt af del af at være kunstner. Den der med, at du kan mærke. Altså. Og samtidig at være på vej, det er liv. At være på vej med noget, at søge noget, at tage den valg, og så kan du opdage, hvilke erfaringer kan den vej give til dig. Og det kan du ikke forudse i forvejen. Ligesom jeg kunne ikke forudse, hvordan den vej vil udvikle sig, da jeg har taget til Danmark. Så jeg har og du ved ikke engang nu, hvor vejen går videre hen senere? Nej. Må vi se, hvad der er i kufferten, eller hvad? Eller? Ja, den er jo. Jeg har ikke tjekket den. Den er jo stået lidt på min baba. Nå. Der har nogle ting. Ja, så har jeg elsker sten. Det er jo faktisk en sten med foto, hvor det er fra Letlands Kunstakademiet. Okay. Og da jeg tog den foto, den er nu slidt, og du kan næsten ikke se deres silhuet af mennesket. Men hvis du kan se, der er ligesom kross. Og den ligner lidt et eller andet kirke, religiøs-agtigt. Men det var lidt som symbol, som virkede, da jeg så den foto, og det er mig. At når du er kunstner, så du vælger på et eller andet måde en mission i livet. Og så det er også... Altså et formål med det, du gør? Ja, og du kan jo ikke ligesom... Nu, hvis vi tænker på kristendom, det jo har ikke været den nemmeste vej at gå. Korsvej. Korsvej. Men hvis du er den, som du er, så faktisk du har ikke ret meget valg. Det er det. Og så det er lidt... Det tror jeg er lidt at være kunstner. Hvis du er den, så det skal du bare tage med de gode og med de dårlige, som kommer med det. Og så ved at acceptere det, finde ud af, at det faktisk ikke er så ringe endda. At det faktisk er rigtig godt. Ja. Men man skal ligesom... den accept, den er svær. Den er svær. Fordi det selv, hvor meget du skruer sig op og giver de ambitioner til sig selv, det kan nogle gange være, som kommer udenfra. Det kan nemlig, man gerne leve op til andres forventninger. Ja. Eller hvad er god kunst, og hvordan den skal se ud. Og hvornår ærligt det vil være god nok. Det ved jeg ikke. Nej. Men hvornår er det god nok, og hvad er kunst? Ja. Det er også med de her udsendelser, jeg vil lave, og fordi jeg gerne vil have dig med, det er fordi, jeg vil gerne netop også, og det vi snakker om her, jeg vil gerne bore i det der, hvad er kunst, ikke for at sige noget
fancy og flot, vel? Men altså, Ja. Ja. Jeg havde for nylig en, inden han fortalte om kunst, for ham var, hvor også det gav mening for andre mennesker. Ja. Hvor de glemte ham som kunstner. Hvor de tog kunstværket til sig, og det blev deres eget. Ja. Måske de ting, du laver, når jeg ser det her billede, så tænkte jeg her i dag, men altså jeg tog del i det på en eller anden måde. Ja. Altså det sagde mig virkelig noget. Ja. Måske. Ja. Jeg synes, at hver kunstner også, det er at være et ærlig. Ja. Det er at være ærlig mod sig selv, mod omverdenen, og og egentlig, hvad er god kunst? Det er virkelig. Nogle gange du kan se på børnetegning og se, det er wow, det er kunst. Eller på et eller andet, som ingen uddannelse har, men han har fået sit hjerte. Og så det er kunst. Så det tror jeg ikke så meget, at gå op i teknikker, men gå op i den ærlighed og et nærvær. Man skal i hvert fald være nærværende for at få øje på den, tænker jeg. Fordi nogle gange så i hvert fald, så kan kunst være blevet lavet sådan, som sådan andenhåndsting, altså sådan noget man bare lige laver, og så, det er ikke noget særligt. Kender du ikke den tanke? Det er ikke sådan, det lader vi bare ligge, men hvor så ens venner og bekendte kommer og tager det frem og siger, det er flot det du laver der. Og tænker, nå okay, ikke altså. Ja, og samtidig, du har nogle gange også, jeg lavet det værker, og det er mange nu, men jeg kan ikke lade være med at lave dem. Nej, det er jo det. Det driver dig simpelthen hele tiden. Det driver dig, og samtidig, du har nogle gange, det piner dig, fordi du er jo ikke tilfreds, men du kan ikke lade være. Nej, fordi man kan simpelthen, det er noget med, hvis man er oppe om natten, så bliver man nødt til lige hen og kigge. Ja. Tjek, ikke? Eller om morgenen, inden morgenmaden og så videre. Eller du er i gang med nyt noget, og det er spændende at udforske det, og det er ligesom at gå på den vej. At finde den vej og mærke den nye perspektiv. Hvis nu man gerne vil se nogle af dine billeder, hvis man vil se dem her for eksempel, ikke? Ja. Eller, to ting. Ja. Skal det udstilles et eller andet sted? Ved du noget om det? Hvor har du en udstilling lige nu? Lige nu er det på Fjern Garnbutik. Hvad siger du? På Fjern Garnbutik. Den ligger ved Vestkysten. Fjern? Ja, hvor var det? Hvordan er det? Husby. Tæt på Husby. En gårdbutik. Men den hedder Fjant. Fjern Garnbutik. Ja. Den er, men den er måske en uge, så skal jeg tage værkerne væk igen. Men har du en hjemmeside? Eller? Ja, det har jeg, hjemmeside. Og det skal du lige sige, hvad det er. Ja, det er mit navn, Ilse. Ilse, I-L-Z-E. R-U-D. Z-I-T-E.com. Og der jeg prøver at opdatere. I-L-Z-E. R-U-D-Z-I-T-E.com. Ja, det er det. Fordi så kan man gå ind og finde dine ting. Eller og faktisk de fleste, på det seneste har jeg blevet glad for undervisning. Fordi så kan jeg lidt på et eller andet måde, ikke så meget tænke, at jeg skal af med produkt, men jeg kan deles med processen. Yes. Og det er mere frigørende. Det skal vi altså høre om i næste udsendelse. Ja. Det er nødt til at komme igen. Ja. Hvis ikke lige nu, så senere. Det finder vi ud af. Det finder vi ud af, ja. Tusind tak for besøget. Og tak, at jeg super dejligt. Og tak, at jeg kunne komme. Ja. Og tak, kære seere, at du kiggede med. Ja. Kan du have fortsat god dag. Tak for nu. Hej.